Nå, nu er vi ved at være 2 minutter over 11, så jeg tænker, at vi bare kaster os ud i det. Mit navn det er Martin, og ja, endnu en gang god formiddag til alle sammen, og velkommen til vores webinar om den nye bogføringslov. Vi er rigtig glade for, at der er så mange, der har valgt at deltage. Der er faktisk over 200, som har tilmeldt sig her i dag, og som gerne vil høre lidt mere omkring den her nye bogføringslov, og hvordan det kommer til at påvirke danske virksomheder, og hvordan man kan sikre sig, at man overholder den nye lovgivning, ved for eksempel at have styr på sine processer. Jeg vil lige gennemgå agendaen her, som I jo allerede sikkert er klar over, så er jeg i gang med at give en lille velkomst og introducere jer for dagens program. Lige om et øjeblik, så går Jesper Lohmann fra BDO Danmark på, og vil fortælle lidt om bogføringslovens juridiske aspekter. Cirka 20 minutter senere, så får vi Kim Pau fra Acubis på, som vil fortælle om processer og den nye bogføringslov. Nu har jeg skrevet, at til sidst så kommer til at gennemgå de spørgsmål, der har været. Men vi er faktisk blevet enige om, at hvis der nu opstår nogle spørgsmål undervejs, så stiller I dem bare i chatten hernede. Så skal vi nok sidde og holde øje med det, og når det så lige passer ind, så tager vi dem sådan løbende undervejs, så der også kommer en eller anden form for dialog omkring det. Så forsøger vi så at samle op på det, der eventuelt ikke er blevet svaret på til sidst, og hvis der skulle være flere spørgsmål tilbage, så svarer vi på dem efterfølgende. Det skal lige siges, at webinaret her det bliver optaget, og efterfølgende, enten i eftermiddag eller i morgen, så modtager I alle sammen optagelsen af webinaret og den præsentation, som vi gennemgår her. Der er lige lidt praktiske informationer omkring, hvordan webinaret kommer til at forløbe. Først og fremmest så er I alle muted, men som sagt, så kan I stille spørgsmål i chatfunktionen. Og vi samler op på spørgsmålene, og det hele bliver sendt efterfølgende. Det har vi været igennem. Som sagt, så er det jo Jesper Lohmann og Kim Paup, som skal, I skal høre på her i dag. Det er ikke mig, jeg er færdig lige om et øjeblik. Og for at lægge en kort introduktion, så er Jesper Lohmann, han er director i Business Services and Outsourcing hos BDO Danmark. Og her der står Jesper for den sådan generelle forretningsudvikling i BSO-området, og har det overordnede ansvar for implementering af de største BSO-kunder. Efter Jesper så kommer Kim Power på. Kim han er fra Acubis, hvor han er CSO, og han er Acubis' ekspert i finansprocesser og har over 20 års erfaring med at identificere og implementere procesforbedringer i forhold til, ja, førnævnte finansprocesser. Og med det, så vil jeg bare overlade scenen til dig, Jesper, og til alle sammen, rigtig god fornøjelse. Tusind tak for det, og jeg skal lige have bekræftet, at der er god lyd. Det er der, yes, tak. Jamen, jeg hedder Jesper, og inden jeg lige hurtigt kommer igennem de her spørgsmål, så lige en ganske kort introduktion om mig selv. Jeg hedder som sagt Jesper, sidder i BDO og har ansvar for forretningsudvikling af vores forretningsområde, hvor man outsourcer typisk de administrative opgaver til BDO. Og jeg har i den henseende så også et stort indblik i, hvad der sker på området omkring ny bogføringslov, for det er helt klart en af vores hovedydelser, som vi leverer. Jeg har selv en baggrund som revisor, så jeg har mere den praktiske erfaring på. Jeg har også en faglig afdeling, som er inde og tolke på det nye bogføringslov. Og lige en lille disclaimer her, inden vi går i gang. Så som nogle af jer måske ved, så nu kender jeg ikke lige alle deltagerne, men som nogle af jer måske ved, så er der blevet fremsat selve lovforslaget til første godkendelse her i den her uge. Så vidt jeg lige husker, at det var den her uge, det kommer til første godkendelse. Og ellers har lovforslaget omkring ny bogføringslov været igennem 3 udkast, og de har ændret sig undervejs. Og vi har heller ikke nået at endelig fortolke på det endelige lovforslag, som er fremsendt til første godkendelse. Så det bliver i overordnede termer, det bliver sådan selvfølgelig lidt fagligt og lidt teoretisk omkring, hvem kommer det til at indebære for, hvilke virksomheder, hvad er kravene, men også lige så meget den praktiske del, som er klart mit fagområde. Men lad os prøve at løbe det stille igennem de her i hvert fald tre spørgsmål herfra, og så må jeg endelig prøve at stille nogle spørgsmål undervejs. Helt overordnet set, så kan man sige, hvorfor kommer en ny bogføringslov? Ja, altså, jeg kender desværre ikke det er sådan 100 præcise, korrekte svar, men der er ingen tvivl om, at man fra Skats og Erhvervsstyrelsens side, og dermed også de myndigheder, der nu er med til at lave de lov og regler, vi har i Danmark, så vil man have en langt bedre kontrol med,
Hvad er det for nogle transaktioner, der er, hvad er det for nogle bilag, osv., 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 som gør, at man, og selvfølgelig også en digital verden, vi alle sammen arbejder ind i, så der er rigtig mange parametre, som gør, at vi får en ny bogføringslov. Hvem er det så egentlig, der bliver påvirket af den her nye lovgivning? Jamen det er en trinvis implementering, og det kommer til at gælde, som det står lige nu, alle erhvervsdrivende virksomheder. Det vil sige, at man højst sandsynligt kommer til at holde sådan noget som fonde og andre ikke erhvervsdrivende virksomheder ude af det her til at starte med. Om der kommer noget på det senere, det kunne der helt sikkert godt være. Eller filialer, eller hvad det nu kunne være. Men det kommer til at påvirke regnskabsklasse A, B, C, D. Og der er nogle forskellige trin for, hvornår man ligesom skal implementere. Som I måske har hørt og læst, så er det et krav er, at du har en omsætning på over 300.000 på to hinanden følgende år. Og at under det, så er du PC fritaget. Den regnskabsklasse A og under de 300.000 kan sikkert godt komme til at ændre sig også på sigt. Men man kigger altså på de lidt større virksomheder, regnskabsklasse B, C og D, som skal aflægge, eller hvad hedder det her, digitale bilag fremover. Den helt store ændring, der er sket siden det tredje udkast, som BDO har været heldig at være med til at kommentere på, til det endelige lovforslag, som er fremsendt nu her, det er, at man har skubbet deadline. I hvert fald, hvad vi har kunnet nå at gennemtolke på det, så har man skubbet deadline fra 1. januar 23, som nogle af jer måske har hørt, til 1. januar 24. Og det er så det, man forventer, at der lige nu bliver besluttet. Så er der også nogle andre, og igen, vi kommer ikke ned i detaljer, men der er nogle andre forskellige deadlines i forhold til regnskabssystemer, om du har et godkendt, og vi kommer lidt en lille smule ind på det, og også det her med, hvornår er det, de her med regnskabsklasse A med over 300.000 i omsætning, de også kommer til at blive påvirket af det. Ja, og det kan man sige, det svarer så lidt på det sidste der, hvornår kommer den til at træde i kraft? Jamen det er, som det ser ud lige nu, 1. januar 24, og det er også vigtigt for mig lige igen at understrege, at den er ikke endelig godkendt i Folketinget, men det forventer man selvfølgelig, at når den kommer så langt, at det bliver helt sikkert, og sikkert også med det, som der ligger. Så jeg prøver bare lige at hoppe en branche. Så noget af det, som får lidt tilbage til det første spørgsmål omkring, hvorfor er det egentlig, man får en ny bogføringslov? Jamen man kan se i for eksempel Italien, og noget af det, vi også kan se, der ser ud til, der er blevet skrevet ind, hvornår det kommer til at gælde fra, det aner vi ikke. Men noget af det, som vi ser for eksempel fra Italien, det er, at man nu har krav om, at alle salgsfakturer skal ind igennem en stor database, sådan at de italienske myndigheder, de har en kontrol om, hvad er det for nogle salgsfakturer, der bliver der ligesom bliver udstedt og flyder i landet, både ind og ud af landet. Det er bare et eksempel på noget af det, som gør, at vi, det her med data og forstå data og analysere på data osv., osv., at det får en langt større betydning nu her i den digitale verden, end det tidligere gjort. En af de eksempler, jeg har taget med her, jamen helt konkret, bilag. Hvordan får vi skabt bilagene digitale, salgsfakturer, kvitteringer, købsfakturer, hvad det nu kunne være? Hvordan får vi lavet nu bliver det lidt teknisk her, men hensættelser til vores debitorer eller andre ting. Altså, hvordan behandler vi nu det som digitale bilag? Og det er jo et konkret udstående, som vi ikke ved endnu, hvordan man i praksis vil komme til at behandle alle de former for bilag, der nu er. Men der er ingen tvivl om, at digitale bilag, salgsfakturer, kvitteringer, købsfakturer og sådan noget, de vil helt sikkert blive omfattet af det her. Så, og hvordan bruger man så ellers andre data, der er på bilag? Det må vi vente og se lidt i forhold til praksis. Noget af det, som man helt sikkert også kommer til at dykke endnu mere ned i, igen i det her med, som vi kommer lidt tilbage til om lidt, det her med, at man skal have et godkendt økonomisystem. Hvordan analyserer myndighederne, egentlig også jer selv, eller også som rådgiver, på hvad er det for nogle transaktionsdata? Kan man se nogle mønstre i? Hvem har bogført søndag aften kl. 23? Er der noget svig? Eller, altså, bare for at sige et eksempel. Så det er igen for at tale ind i den her med data, digitale data. Og så hvis vi lige tager den næste også, og du bare lige hopper et par stykker frem, så er det fint. Lønninger, hvordan analyserer vi på lønning, transaktionsdata der? Kommunikation, hvad kan der ske på kommunikationsdelen? Får vi måske på et tidspunkt nogle databaser omkring, hvem kommunikerer vi med, osv. osv.
Så der er ingen tvivl om, det her, det gør man for at få meget mere styr på, hvad er det egentlig, der sker, og få snablen faktisk, for at sige det sådan direkte, snablen ned i vores økonomisystem, så skat- og erhvervsstyrelsen, de har meget bedre kontrol med, hvad er det egentlig for nogle transaktioner der. Og den der hedder CO2-data. Nogle af jer har måske allerede i dag udarbejdet CO2-rapporter. Hvis I ikke har det, så kan det være, at I kommer til det på et tidspunkt. Og her taler vi igen det her med godkendte økonomisystemer, digitale data. Vi udstiller det, vores myndighed har mulighed for, og ligesom at lave en meget bedre kontrol. CO2-rapporter er for eksempel nu et krav for rigtig store virksomheder. De stiller også kravene til deres til underleverandører om at levere CO2-rapporter over, hvor meget CO2 de udleder. Og det bruger man bogføringsdata til, og vil man også meget fremover helt sikkert kunne se, det kan vi se på nogle af økonomisystemerne, at man kan lave CO2-rapporter inden for økonomisystemet ud fra nogle parametre. Nu kom vi en lille smule ud af en tangent, men det var bare lige for at indlede på, hvad er det egentlig, alt det her med digitale bilag, godkendte økonomisystemer og sådan noget, hvorfor er det egentlig, at det kommer? Og så er der en masse andre data, og hvis du trykker en enkelt gang mere, så, ned, så viser den egentlig bare, jamen, Skat- og Erhvervsstyrelsen er selvfølgelig den ultimative, som har en indsigt i det her, men som det der midterste symboliske symboliserer, jamen det er også, hvordan kan I bruge data til at analysere på nogle ting i jeres virksomhed? Hvordan går det? Har vi mange transaktioner af den her type, eller osv. Så man skal, jeg tror, man skal tænke på sit mindset, ikke nødvendigvis er, at nu kommer der nogle nye krav og regler. Det skal vi selvfølgelig overholde i fællesskab, men vi kan også bruge det til meget andet end det. Yes. Og Jesper, lige inden vi hopper videre, så har vi fået et spørgsmål. Ja. Og det er, om det er de offentlige myndigheder, som skal have adgang til vores bilag. Det er et super godt spørgsmål, og det er også et spørgsmål, som vi stiller lidt os selv. Hvad betyder det helt konkret, at Skat og Erhvervsstyrelsen, som vi lige nu har en tese om, kan man sige, hvad vi hører ude fra vores både kollegaer, og når vi snakker med FSR, eller hvem det nu er, vores brancheorganisation osv., og som vi også sådan lidt på vandrørene kan høre, der kommer til at ske, så er det det her med, at de får mulighed for at dykke ned i data, og simpelthen der er en eller anden form for, hvad ved jeg, en integration til et økonomisystem, eller vi ved ikke helt præcis, hvad det kommer til sådan konkret at betyde, men der er ingen tvivl om, at det kommer, det er i hvert fald en af de argumenter for at lave en ny bogføringslov, det skal være digitalt, og vi også ser ud i en horisont de næste 3-4 år, hvor man gradvist udvider på det her område, for netop at få, at Skat- og Erhvervsstyrelsen får adgang til det. Yes, men der er ikke kommet mere, så vi hopper videre til... Ja. Så har vi lige nogle andre key points her, som ud over det her med selve bilaget og sådan lidt at det med digitale bilag og så videre, så er der også nogle andre, og der har vi lige taget nogle enkelte ting ud for loven. Det er at det her med at tredjemandsopbevaring af data. Og det betyder at igen sådan helt konkret, der det er også noget vi også selv savner en lille bitte smule svar på. Men det er, at man nu skal have opbevaret en tredje mand. Det kunne fx være, at du har et økonomisystem, som ligger i cloud, altså på, du tilgår det via din browser, du har et økonomisystem, som man kan tilgå via cloud, altså som ligger i skyen. Det er fx et måde, at vi helt sikkert anser, at en tredje mands opbevaring af data, det er sådan, at du ikke har det på en gammelt økonomisystem, du har stående på en server nede i kælderen. Så og hvis man har sine egne økonomisystemer, så vil man helt sikkert gå ud og så kigge på, jamen, hvem har egentlig ansvaret for backup af den her server osv. Så når man lægger det ud til en tredje mand. Så der vil helt sikkert være noget i forhold til, hvilket økonomisystem man kommer til at bruge, og hvad er det, man bruger i dag, og nogle IT-leverandører. Så der kommer også en lille hage på det. Ja, og krav om digitalisering af bogholderiet, den har vi vel lidt været inde på sådan i overordnede sådan termer, men hvis jeg skal tage lidt ind i det her med digitale bogføringssystemer, som det er lige nu, og det ved vi også, det er en af årsagerne til, at implementeringen for regnskabsåret starter 1. januar 23 er skubbet til 1. januar 24, det er, at nogle af de her økonomisystemer og tredjepartsløsninger,
altså de her apps, for eksempel af Kubus, der er mange, der har været inde og sige, at det er simpelthen urealistisk, at alle er klar til det, så derfor så er det helt sikkert også blevet skubbet. Det er helt sikkert en årsag. Men digitale bogføringssystemer, det er faktisk, at der kommer, Erhvervsstyrelsen kommer til at ligesom lave en liste over, hvad er det, der er krav til et økonomisystem, og det skal man ligesom whitelabels og sådan, eller whitelistet hedder det, og ligesom få godkendt, at du overholder de her krav, og så vil du få en eller anden form for, formoder vi, en eller anden form for liste over, de her økonomisystemer, de er et godkendt bogføringssystem. Så er der igen en lille hage ved de her bogføringssystemer, og det er, at man må faktisk godt have et eget udviklet økonomisystem, som kan man sige, ikke er jo ikke et, der bliver tilbudt til en masse andre virksomheder, men det er dog typisk de store virksomheder, som har et eget udviklet økonomisystem, det må de gerne have, men de skal stadigvæk overholde de samme regler. Altså man skal have på digitale bilag, man skal have backup og tredjepartsopbevaring, eller tredjemandsopbevaring osv. osv. Jeg ved ikke, hvor mange der er på webinaret her, som har et eget udviklet økonomisystem, men de bliver også omfattet af de her regler. Der er så lige nogle andre datoer, det vil jeg ikke lige gå i dybden med, når vi taler med det. Så har vi regnskabsmaterialet, og noget af det, som vi også afventer svar fra Skatte- og Erhvervsstyrelsen på, det er, hvornår at bilag digitalt skal det ligge på transaktionen i økonomisystemet. Skal man bare i gåsøjne have det digitalt opbevaret i en eller anden, altså du navngiver dine PDF-filer, bilag 1, bilag 2 osv. osv. Og er det tilstrækkeligt? Og det er også noget af det, vi afventer som den praktiske del af det. Det er, hvordan det bliver styret. Hvis vi så siger omkring registrering af transaktioner, altså det er en lidt en fluffy formulering, der er kommet, og det er jo igen til fortolkning, så jeg kan kun sige, hvad vi sådan lige umiddelbart tænker fra BDO's side af, og det kommer der helt sikkert også en praksis på, men til at starte med, kan jeg lige give en lille forhistorie, så stod der i, tror jeg, andet udkast, at man skulle registrere sine bilag 10 dage efter udstedelse. Det vil sige, hvis jeg går ned og køber, er ude og spise med en kunde eller sådan noget, og jeg får et bilag og tager et billede af kvitteringen, så er det jo registreret, kan man sige, i den app, man for eksempel bruger, som er Kubus, men det er jo ikke endelig bogført i mit økonomisystem med det samme. Jeg blev lige forstyrret, undskyld. Så der sagde man faktisk 10 dage efter udstedelse, så skulle det være endelig bogført, og at du skulle have transaktionsbordet. Det har man så ændret formuleringen på, at registrering af transaktioner, det nu er umiddelbart efter udstedelse. Og hvad er umiddelbart efter udstedelse? Jamen altså, lige nu der tænker vi, igen vi afventer praksis på det, men lige nu tænker vi, at man for eksempel i forbindelse med en momsangivelse, om man er månedsmoms, kvartalsmoms, halvårsmoms, eller hvad man nu er, så er det umiddelbart, efter vores fortolkning, tilstrækkeligt, at det sker umiddelbart i den, kan man sige, hyppighed. Men igen, det er en disclaimer, jeg ved det ikke, men registreringstransaktioner, som det er lige nu, skal ske umiddelbart efter udstedelse. Så det afventer vi selvfølgelig også noget praksis på. Men det er lige for at give et billede af, at det går ikke, at man venter et år, for eksempel med at bogføre sine transaktioner, altså man bogfører en gang om året. Det vil være sådan igen umiddelbart efter udstedelse. Så der må jeg desværre være en lille bitte smule svar skyldig på den del. Jamen, jeg tror sådan, det var i hovedtræk, også sådan lidt overordnet set, hvad vi egentlig ved lige nu, hvad der ligger for, og håber, jeg har givet en lille bitte smule sådan lidt detaljeret svar på, hvad det højst sandsynligt kommer til at være. Men igen, vi afventer sådan, ja, praksis, endelig praksis på det, og selvfølgelig også vedtagelse. Tusind tak, Jesper. Det var en rigtig fin gennemgang. Jeg skal lige sige til jer, der sidder derude og følger med her i webinaret, at det selvfølgelig stadig er muligt at stille spørgsmål og gøre det gerne undervejs. Jeg kan sige, at som udgangspunkt, så stiller man dem offentligt, det vil sige, at alle kan se de spørgsmål, der kommer. Det er altså også muligt lige at trykke over i den fane, der hedder privat, hvis man ikke vil have sit spørgsmål eller navn frem. Så det skal ikke holde jer tilbage fra at stille spørgsmål. I skal bare skrive til os inde. Måske inden jeg giver stafetten videre til Kim, så kan du, Jesper, lige svare på et spørgsmål, der lige er kommet ind her. Det er gentag gerne, hvilken dato man forventer, de kommende regler vil gælde fra. Ja,
Det er sådan, at selve loven, den skal træde i kraft 1. juli 2022, selvom at mange af tingene først har påvirkning senere hen, og det er netop for, at loven den skal træde i kraft, sådan at virksomheder og økonomisystemerne osv., de har mulighed for at ligesom implementere nogle af de ændringer, der kommer til at være. Så loven principielt træder i kraft 1. juli 2022, der kommer også til at være nogle ting, som ligesom bliver afledt af det, men sådan det, der har påvirkning primært for jer, det er, at man forventer lige nu 1. januar 2023, at Erhvervsstyrelsen de fastsætter de regler og krav, som ligesom skal være til bogføringssystemerne. Og det betyder, at 1. juli 2023, der skal bogføringssystemerne kunne opfylde de krav. Og fra 1. januar 2024 bliver det så et krav for regnskabsklasse B, C og D, som har regnskabsår, der starter 1. januar 2024 eller senere, at have digitale bilag. Og så sker der så noget senere i 24, 26 og derudaf, som bliver lidt mere detaljeret. Men 1. januar 24 er helt sikkert for mange her, tror jeg, den skelsættende dato, at det skal endelig træde i kraft, eller I skal have det implementeret, hedder det. Der er kommet et par spørgsmål mere til dig, Jesper, så jeg tænker, at vi lige tager dem, inden du får lov, Kim. hvis man i dag scanner alle sine bilag, er det så tilstrækkeligt i forhold til den nye lovgivning? Jeg er så heldig at selv have kunder i dag, og har rigtig mange kollegaer i BDO, som stiller nogenlunde de samme spørgsmål, så jeg var lidt forberedt. Det er tilstrækkeligt, at du har bilagene digitalt. Du scanner dem for eksempel, har dem måske liggende i en mappe på et eller andet sted. Men igen, man skal tænke ind i processen, og at du skal have dem. Igen, vi forventer, at det skal ligge på transaktionen i bilaget, eller hvad hedder det, i økonomisystemet. Men det er tilstrækkeligt, at det skal nemt digitalt, så er det bare et spørgsmål om helt præcis, hvordan bliver formuleringen omkring, at det skal bogføres og opbevares digitalt. Jeg vil sige til rigtig mange af jer, eller dem, der stiller det spørgsmål, så skal I tænke ind i processen omkring det, jeg nævnte før med data. Hvor starter data hen? Det starter, når du får bilaget. Hvordan gør du også din arbejdsproces i det her nemmere og hurtigere, i stedet for, at du får dem med posten, eller du printer dem ud og scanner dem ind, eller hvad du nu gør. Det er noget, vi blandt andet internt i BDO arbejder rigtig meget på. Så længe det ligger digitalt, og en del af regnskabsmaterialet, bogføring i en eller anden grad, så vil det være tilstrækkeligt. Okay, ja. Meget fint, Jesper. Lige det sidste her, det er, ved man noget om enkeltmandsvirksomheder i regnskabsklasse A, der omsætter for under 300.000 kroner årligt? Ja, og jeg kan faktisk se, jeg har selv været inde lige at finde en god lille oversigt over datoer fra en af vores gode kollegaer i branchen. Og ud fra hvad de i hvert fald har fortolket, så siger man egentlig, at regnskabsklasse A med en årlig omsætning på over 300.000, igen på to hinanden følgende år, de skal anvende et bogføringssystem, som opfylder kravene opfylde de her krav for godkendte økonomisystemer og tilsvarende også for bilag, og det ser ud til, at det er 1. januar 26 for bilagsdelen og 1. juli 26 for at man bruger et godkendt bogføringssystem. Meget fint, og det svarede faktisk også på endnu et spørgsmål, der lige kom ind, det her med, at man er helt fritaget, hvis man var i regnskabsklasse A og for eksempel havde en omsætning på 300.000 kroner, men det har man altså ikke. Jamen, tak for det, Jesper, og jeg tænker, at der nok skal komme nogle flere spørgsmål undervejs, så vi vender lige tilbage med dig senere også. Og nu overlader vi så scenen til Kim Power fra Kubis, som vil fortælle lidt om processer, procesoptimering og den nye bogføringslovs indvirkning og implikationer på virksomhedsprocesser. Værsgo, Kim. Tak Martin, og tak Jesper. Jeg har haft en stor fornøjelse ikke at kunne høre, hvad Jesper har fortalt. Men jeg er sikker på, at det er rigtigt. Og en ting, vi nok kan være sikre på, det er jo, at der kommer en ændring til bogføringsloven. Meget af det ligger måske allerede fast, men der er lige nogle enkelte ting, der stadig skal bokses på plads. Men så kommer den her ændring, og den kommer til at have virkning per en eller anden dato. Og i rigtig, rigtig mange år, 25 år, der har Akubis faktisk arbejdet med
at optimere en del af virksomhedens økonomiprocesser. Og i forbindelse med en ny bogføringslov, så ligger vi faktisk inde i den paraply, hvor vi egentlig har håndteret det her altid for vores kunder. Og selvom vi er 25 år gamle, så har vi selvfølgelig løbende udviklet på den service, vi tilbyder markedet, og den er absolut ikke 25 år gammel. Men vi har 25 års erfaring i at hjælpe vores kunder med de her ting. Og her i december blev vi en del af Visma. Acubis som virksomhed, den har mere end 230.000 brugere på løsningen, og vi håndterer mere end 5 millioner transaktioner for vores kunder i 47 lande. Det jeg har tænkt mig at gøre nu, det er, at jeg vil lige starte med den her slide, og så vil jeg ellers bare vise online, hvad er det så, vi gør, fordi der er mange ting i det her. Der var et af spørgsmålene, der gik på, om man bare kunne scanne alle sine bilag, om man så var sikret på den måde. Vi er der, hvor vi siger, jamen hvis man alligevel vil scanne sine bilag, og det skal vi jo så snart, skal vi så ikke gøre det med intelligens? Skal vi så ikke sørge for, at når den proces starter, at vi får en masse ting ind i systemet, som vi skal bruge, både over for offentlige myndigheder, men måske især også som virksomhed. Der er altså en masse data, som er i virksomheden, som vi kan sætte lidt lys på her, og det er det, som Acubis kan og har gjort i mange år. Det man kan sige, det er om Acubis, det er, at vi er lidt ligeglade med, hvordan en udgift bliver betalt. Vi kan håndtere den, om den bliver betalt af medarbejderen selv og hans ejendomme, så kan vi håndtere det. Bliver den betalt med et firmaudstedt kreditkort, så kan vi håndtere det. Eller bliver den betalt via en leverandørfaktura, så kan vi håndtere det. Udover det, så håndterer vi altså også kørsel og diæter og tid. Så er der sådan en masse services rundt omkring det at få betalt en udgift, som vi håndterer. Det, som den her slide forsøger at illustrere, det er, at ude til venstre, der har vi alle de her forskellige typer af omkostninger, en virksomhed kan have. Og alt det håndterer man inde i Acubis-appen, der hedder Acubis One. Det vil sige, at for langt de fleste af de her omkostninger, så sidder medarbejderne rent faktisk og dokumenterer. Hvis jeg nu er ude og købe en kop kaffe, for eksempel, som er i firmaøje med, så er der noget bogføringslov, jeg skal overholde. Det vil sige, at der er nogle regler, der skal laves her. Der kan også være, hvis det var sådan noget repræsentation, som Jesper var inde på tidligere, at der er noget skattelovgivning, jeg skal overholde. Og så kan det også godt være, at virksomheden har nogle regler, jeg også skal overholde. Det sørger vi for inde i Acubis, at når medarbejderen dokumenterer hans udgift i appen, så sørger vi for, at alle de her regler bliver overholdt. Det vil sige, at vi sørger for registrering, vi sørger for datafangst, vi sørger for dokumentationen, og så sørger vi også for noget godkendelse. Det vil sige, at når medarbejderen har gjort, hvad han skal, så kan vi føre de her ting videre i et workflow, således at vi får alt godkendt. Når alt så er godkendt, så overfører vi det så til virksomhedens økonomisystem. Men al data ligger stadigvæk i Acubis med fuld bogføringsspor og fuld dokumentation for de ting, der er foretaget. Så mange af de nye regler, der kommer i den nye bogføringslov, dem ligger vi faktisk allerede og understøtter, fordi det er en del af vores naturlige flow. Det, som vi så kan håndtere inde i vores app, det er udgifter, som vi kalder det. Det er udlæg og køb på kreditkort. Det er kørsel i egen bil, det kan også være kørsel i firmaets puljebiler, der er mange muligheder. Det vi tilbyder, det er, at vi kan gøre det som en fuldautomatisk løsning, det vil sige, det er appen, der håndterer det meste. Ellers så kan man gøre det på en manuel måde, og den er altså ikke mere manuel, end at vi bruger Google Maps. Men medarbejderen skal dog fortælle, hvor han har været henne, og hvor han skulle hen. Og måske også nogle andre oplysninger, som firmaet gerne vil have omkring den her kørsel. Så har vi mulighed for, at man kan lave noget tidsregistrering i Acubis, og det er sådan primært timer, ferie og fravær. Vi har også noget projektregistrering, hvis man vil sidde og registrere sine timer og sit tidsforbrug på nogle projekter, så kan vi også håndtere det i Acubis. Så kan vi også håndtere omkostningsfakturer. Lidt i modsætning til køb på kreditkort og udlæg, så er omkostningsfakturer jo noget, der kommer ind i virksomheden på en anden måde, men det ligger vi helt dynamisk og håndterer inde i Acubis. Og så kan vi håndtere diæter. Der er ikke særlig mange virksomheder, der anvender diæter, men dem, der anvender det, der er det sådan en rimelig stor ting i deres dagligdag. Men det ligger vi meget dynamisk at håndtere inde i appen. Og så har vi selvfølgelig godkendelse af alle de her ting direkte i appen. Så har vi en masse tillægsservices, som jeg ikke skal trætte jer med i dag, men det er jo sådan, at hvis man er en virksomhed, der rejser meget, så har man jo også et rejsebureau.
Og derfor har vi selvfølgelig en masse forskellige integrationer ind i de andre systemer, I måtte anvende. Her bruger jeg eksemplet rejsebureauet. Men der ligger vi altså helt dynamisk og integrerer ind i de systemer, således at alting flyder automatisk ind i Akubis, og i bund og grund er bare et spørgsmål om at dokumentere og få godkendt. Jeg vil herfra hoppe direkte over i vores app, og der har jeg så valgt at prøve at vise alt det, vi kan på et bilag. Det vil sige, alle de her forskellige regler, der nu måtte være, skatteregler, firmaregler, bogføringslovsregler, det prøver jeg lige at få ind på et bilag. Sådan er det jo sjældent i den virkelige verden, men vi er jo også måske lidt begrænset på tid, og jeg kan tale om det her i rigtig lang tid. Men det vil være sådan, kort fortalt, at en medarbejder, han har en eller anden udgift, han har betalt, da han var ude på stedet, og mit lille eksempel her, det er en repræsentationsregning. Så han går bare ind i appen, hvor han så kan dokumentere sit udlæg her. Herinde i appen har jeg en masse forskellige information, det vil jeg ikke lige gå igennem i dag, men det er, at vi ligger jo også hjælper brugeren ude i appen med at fortælle ham, hvad er status på de mange forskellige ting, som han skal registrere. Det vil ikke være sådan i Akubis, at hvis man ønsker at anvende Akubis, at man skal bruge alt det, vi kan. Man vælger simpelthen bare ind i de områder, hvor man synes, at Akubis er den oplagte medhjælper. Men jeg har været ude at spise, og jeg har været ude at spise med dig, Jesper. Nu går det ud over dig det hele. Jeg vil dokumentere mit bilag her, så jeg tager et billede af min kvittering. Systemet spørger lige, om det billede, jeg har taget, er okay. Og det er jo fordi, at vi skal kunne dokumentere over for ikke kun os selv længere, men også sidenhen offentlige myndigheder, at vi har været ude at spise. Så jeg siger gem til det, og så sker der det, at systemet læser, hvad der står på kvitteringen. Og så kommer jeg ind i sådan et miljø her, og det er lidt forskelligt fra kunde til kunde, men det er sådan, at jeg har sat min demo op. At jeg skal fortælle, hvordan jeg har betalt. Jeg har betalt som et udlæg. Hvis jeg nu er en medarbejder, der ikke har et firmakort, så kan det kun være udlæg. Så skal jeg selvfølgelig ikke forklare, hvordan jeg har betalt. Men så har den ellers læst, hvad der er sket. Og den 2. november 2019, den er faktisk god nok, det er et meget gammelt bilag. Der har jeg været ude at spise. Og jeg har brugt 1515 kroner. Og så skal jeg så fortælle systemet, hvad har jeg brugt penge på. Og når jeg som medarbejder klikker i omkostningstype, så åbner den alt det, som jeg har mulighed for at bruge penge på. Og i den her eksempel, der var det repræsentation. Og der rammer vi jo så nogle skatteregler. Så hvis vi udover at kan se de her dimensioner som projekt, kostcenter og formål, så kan vi også se, der kommer en linje på, der hedder deltagere. Det vil sige, jeg skal altså angive her, hvor mange deltagere var vi. Og så skal jeg angive formål og deltagernavne. Det var en demo. Og det var for Jesper. Fra BD. Men jeg skal altså også herinde lige sætte et projekt på. Det er altså sådan en virksomhedsspecifik opsætning, jeg har lavet. Systemet vil også gerne have et kostcenter. Den foreslår selvfølgelig salg, fordi jeg er hjemmehørende i salg. Men hvis det var sådan, at jeg gerne ville have en anden på, så kunne jeg bare vælge den herinde. Det er også her, jeg faktisk kan splitte mellem flere kostcenter. Og så vil den også godt have et formål på i min demo. Så jeg kan lige skrive demo. Og så er jeg sådan set færdig med at dokumentere mit bilag, tror jeg, fordi når jeg siger klarmeld, så har vi jo med det her indtastet her, og det som appen har fundet på bilaget, så har vi jo dokumenteret jævnfør bogføringsloven, vi har også dokumenteret jævnfør den gældende skattelovgivning, men når jeg siger klarmeld, så tjekker den så på en firmalovgivning, eller firmaregler om man vil, og der kan jeg så se her, at jeg har anvendt mere end firmapolitikken tillader, som er maks 500 kroner. Så derfor må jeg så lige her fortælle til min godkender, hvorfor jeg har brugt flere penge, end jeg må. Og så skriver jeg bare her, Jesper, han er dyr. Og så skriver jeg OK, og så får jeg lov til at aflevere bilaget. Og så lever det i workflow til den godkendelse, der måtte være sat op på mig som bruger, eller jævnfør de dimensioner, jeg har valgt. Det kan jo godt være, at hvis man er en projektvirksomhed og vælger at give et projekt, så lever bilaget til en projektleder til godkendelse og ikke til min chef. Alle sådan nogle ting styres dynamisk ind i appen. Jeg kan som medarbejder her se med det samme. Jeg har 1515 kroner i udstående, og det er fordi, at det ikke er blevet godkendt endnu. Så længe tingene er i proces, så vil jeg have 1515 kroner i udstående. Lige så snart det er færdig godkendt i Akubis, så bliver det overført til økonomisystemet. Det vil sige, den regel, som Jesper var lidt inde på, den omkring, hvornår man skulle dokumentere sine bilag, ja, det gør vi altså med det samme. Vi sørger for, at når tingene er færdiggodkendt i Akubis, som man jo kan betragte som et lukket loop, lige så snart det er færdiggodkendt der, så ryger det over i økonomisystemet.
Og over i økonomisystemet er der selvfølgelig derfra referencer over Jacobis, hvor tingene ligger. Og ja, vi kan også godt føre bilagene med over i økonomisystemet, hvis man gerne vil have dem liggende der. Men det er ikke nødvendigt. Vi kan sagtens bare have det på referenceniveau, således at man står over i økonomisystemet og siger vis bilag, eller hvad den funktion nu hedder i jeres økonomisystem, så vil den også vise bilaget, men det åbner teknisk over fra Jacobis af. Så der er styr på alle de her detaljer, og det har der jo ikke været altid med den løsning og den service, som vi leverer. Så set med vores optik, så handler det egentlig bare om, at vi flytter noget af dokumentationsarbejdet ud til medarbejderen, det vil sige den, der har haft et udlæg eller haft et køb på kreditkort, han skal altså gå ind i løsningen og dokumentere sin udgift. Det er der i sig selv en masse besparelser omkring i øvrigt, fordi det han også gør, det tror jeg, I også lagde mærke til i appen, det er, at han laver rent faktisk også noget bogføring. På baggrund af de spørgsmål, vi stillede i appen, så bliver der også lavet noget bogføring. Det vil sige, at økonomiafdelingen skal ikke længere sidde og bogføre alle de her bilag. Det kommer over i økonomisystemet færdigkonteret, således at når det ligger i kassekladen, så siger man bare bogfør. Man skal ikke sidde og taste noget længere. Alt tastearbejde kommer rent faktisk fra slutbrugeren. Så kan det være, at der er nogle bilag, hvor vi siger, jamen det her bilag kan være en smule kompliceret for en slutbruger, der ikke ved noget om bogholderi. Det kunne være en hotelregning, det plejer jeg altid at bruge som eksempel, hvor vi har noget overnatning og vi har noget bespisning. I vores best practice, som vi kalder det, der tror vi heller ikke på, at medarbejderne ved noget om bogholderi, så vi skal ikke sætte dem til at splitte sådan en bilag her. Men systemet ved godt, at lige så snart der kommer et hotelbilag, så skal det leve ned i finans, og så har finans lige den opgave at splitte sådan et hotelbilag med morgenmad i overnatning og bespisning. Og dermed godkendt det derfra, og så lever det over i økonomisystemet. Kommer nogle spørgsmål? Der er lige kommet et spørgsmål lige til det her med at splitte. Spørgsmålet går på, at splitningen mellem kostcentre, hvordan gøres det nemmest? Jamen, jeg kan da lige prøve at tage et eksempel igen, plus kamera. Jeg tager bare et billede af samme bilag. Gem. Hvis jeg nu vil splitte den her imellem nogle forskellige kostcentre, så klikker jeg bare i linjen kostcenter. Så lister den de kostcentre, der er mulige for mig. I kan lige se, at den har holdt salg, fordi der stod salg på linjen, så den ved godt, at jeg tilhører salg. Men hvis jeg skulle splitte mellem salg og finans, så klikker jeg bare på finans. Og fordi jeg har mere end en, så spørger systemet øverst i appen, kære bruger, hvordan vil du gerne fordele? Ligeligt, procent eller beløb? Hvis jeg vælger beløb eller procent, så får jeg mulighed for at rette ned på linjen. Det er jo ikke sikkert, at det var 50-50, jeg skulle splitte i. Og på den måde, så er den altså blevet splittet. Og så er der en omkostningstype, som også kan fortælle nogle ting og sager. Og det betyder så, at det bagom systemet kommer med en kontering, således at slutbrugeren, som vi ikke i udgangspunktet regner med at vide noget om bogholderi, han skal bare forklare sig, jævnfør de forskellige opslag, der er i appen. Hvad har du brugt penge på? Så skal systemet nok automatisk bogføre de her ting. Og den her del er selvfølgelig meget forskellig fra kunde til kunde. Det bliver sat op meget kundespecifikt, fordi at det er jo også forskelligt ude i virksomhederne, hvordan man vil håndtere og dokumentere sin bilag. Der er dog de her regler omkring bogføringslov, og der er også nogle regler omkring skattelovgivning, og man kan altså også sætte noget firmalovgivning på. Og jeg vil stærkt anbefale, at man gør det, fordi det letter altså arbejdet, ikke kun for slutbrugeren. Han behøver ikke længere at lægge bilagene op i skjortelommen her, og så skal hjem og lave en eller anden form for rejseregning i Excel efterfølgende. Men det letter altså også arbejdet for godkenderne, han får præsenteret de ting, som skal godkendes. Og man kan altså også godt i Jacobis sætte op, hvad er det så, der skal godkendes? Fordi hvis man nu, og jeg bruger det her eksempel, hvis en af mine sælgere har været i Jylland og kører over Storebælt, så har han en brobis i forruden, og den brobis er tilknyttet et firmakreditkort. Og hvis medarbejderen siger, at det var en brobis, og kreditkortselskabet siger, at det var en brobis, og beløbet i øvrigt er det beløb, som Jacobis normalt betaler for en brobis, skal jeg som så godkender bruge tid på at sidde og godkende det her? Jeg vil godt vide en måned siden på, at det er en brobis. Så skal jeg bruge tid på det? Hvis jeg skal bruge tid på det, så står det selvfølgelig i min app som godkender, at jeg skal godkende det. Men man kan altså også godt sætte op i Jacobis, at det bypasser simpelthen mig. Det er ikke noget, jeg som godkender selv kan sætte op. Det er admin-brugerne i løsningen, der skal gøre det. Men man kan jo begynde at diskutere de processer, man har i virksomheden. Hvad er det, vi skal bruge tid på? Hvad er det, der giver mening? Uden at vi går på kompromis med, at tingene er ordentligt dokumenteret.
også jævnfører den nye bogføringslov. Der er faktisk lige to spørgsmål mere til lige præcis det her, du er inde på. Det er et, kan man uploade flere billeder herinde, inden man klarmelder sin udgift? Og det næste er også, hvad nu hvis godkenderen ønsker et andet split end det, som medarbejderen har udfyldt? Jeg tager lige første spørgsmål. Kan man uploade flere billeder? Ja, man klikker bare på plusset. Og så tager jeg bare billedet af den næste kvittering. Nu kan I så lige se mine kolleger, de er sådan lidt generte. Og så har jeg altså billede 2. Og når jeg sender den her videre, så går begge billeder altså videre med i godkendelsesprocessen. Det var svar på det ene spørgsmål. Svar på det andet spørgsmål. Når det kommer til godkendelse, kan man så få lov til at rette i konteringen, for det er jo virkeligheden det, det er. Ja, det må godkenderen godt, hvis det er sat op, at man kan rette i det her. Jeg brugte også lidt eksemplet før med finans, hvis det var sådan en hotelregning. De kan selvfølgelig også gå ind og rette i den kontering, der er foretaget. Man kan nogle gange diskutere, om det er noget, godkenderen skal gøre, fordi hvis en bruger har gjort noget forkert, skal man ikke som godkender afvise det, og så sige, hvorfor man afviser det. Det ligger helt dynamisk i workflowet i Akupis. Og så ryger det nemlig tilbage til slutbrugeren, som så kan lave de her rettelser selv, og så kan vi jo håbe på, at næste gang, at den her slutbruger har lignende biler, at han så gør det rigtigt. Så man skal jo overveje, om man som godkender vil rette i noget. Jeg vil anbefale, at man afviser. Der er på en eller anden måde en eller anden form for opdragelse i det. Og det kan jeg godt lide. Andre spørgsmål? Der er ikke kommet flere ind lige nu. Eller? Jeg tror også, jeg lige præcis har ramt vores tidsramme. Det er sjældent, det sker. Hvis der efterfølgende er spørgsmål, så skal I selvfølgelig bare mail dem til os. Så skal vi nok besvare dem. Sådan som jeg er orienteret om, så er det her webinar optaget, og alle dem, der har deltaget, vil få tilsendt webinaret efterfølgende. Ja, og der er fortsat ikke kommet flere spørgsmål. Jamen, lad os bare sige, det var det. Og så ja, tak til Jesper for at komme og gøre os klogere på den nye bogføringslov, der formentlig snart træder i kraft. Og også tak til Akiv. Og tak til alle jer, der sidder derude og har lyttet med. Tak for i dag.